I dag er vi taget ud til Gudenådals lystfiskersø, og det er vi fordi, at her kl. 10, der kommer noget lidt ekstraordinært. Der kommer nemlig laks. Så lige om lidt, her kl. 10, der er lige 20 minutter til, så får vi simpelthen muligheden for at fange laks i Puttentæk. Det har jeg ikke prøvet før, så det håber jeg selvfølgelig, at vi lykkes med. Men vi må se. Ja, det var vel sidst skulle sætte. Så. For satan da. Nøjler. Ja, det er derinde, der var herovre. Så gå lidt hen i det lys, hvor det er til at se noget. Og så helt ned til vandet, så sætter vi lige, så ved. Sådan. Nå, hvad så? Sådan. Kan du nå suppeskålen? Det var ikke meget kamp. Ja, gerne. Nej! Det vil jeg ikke helt alligevel. Nej, okay. Ej, men godt, der var det. Der er lov på det der. Der fandt den ud. Så jeg kunne godt lige hurtigt sætte den ned igen. Den er kommet ud, jo.